klokken slog 12, sprang vinduet op, og ind kom en maskeret mand. Han tog Quisling, rev ham ud af vinduet. Manden holdt ham for munden, så han ikke kunne råbe om hjælp. Og næste. Det var en dejlig aften ved Opalsøens svævebane. Vandet var flot dybgrønt og klipperne blot rødbrune og meget stejle. Lige pludselig blev det tåget, men søstrene Carla og Anja fik lige lov til en tur mere, inden de skulle hjem. Deres mor og far ventede for enden af svævebanen. De kunne høre svævebanen, og de hørte deres grin, men pludselig blev der helt stille, og de blev bekymret. Stop! Jeg klipper bare det væk. Starter du, eller starter jeg? Jeg kan godt starte. Okay. Det var en stærk, sprød lugt fra mit seneste skrineoffer. Men til sidst kunne han ikke mere. Det var ikke en overraskelse. Med alt det blod og kød, han havde mistet. Sådan. Næste. Ja. Okay. Han listede sig indenfor. Han havde brugt en masse tid derhenne for at finde ud af, hvor overvågningskameraerne sad, hvor alle sikkerhedsforanstaltningerne var, og hvad der var af værdi. Han kendte efterhånden hver en krog af den store hvide bygning, og han kunne mærke den friske havluft slå sig om ham, mens han sneg sig udenom kameravinklet. Han lirkede låsen op med en bøjet hårnål og tastede den hemmelige kode til døren. Han havde luret i skyggerne, da vagten havde låst op, og han havde husket koden. Han gik indenfor og stod i den tomme indgangshal. Tak for det.